Du er ikke den eneste, der har kørt på hurtige ting. Okay, du må gerne være lidt mere specifik der. Hoffer, han har også kørt biler. Elsker biler. Ja, taler han lidt for meget om, desværre. Men det er ikke lige så meget, som du elsker at blive nippet. Hey, it's Ben. So, how's the car? As far as I know, you're one of the first people in Europe to drive that thing. There's a lot of people at the festival waiting to get a look at it. So, let's get it there in one piece, yeah? Forza Horizon er den mere arcade-prægede fætter til Forza-serien. Der er ikke så stort fokus på præcise overhalinger eller apex i sving. Til gengæld har du en stor verden at boldre dig i og udforske. Kan seriens debut finde fodfæste på den nye generation? Horizon 2 binder stadig sin kampagne sammen via festivalplottet, der sætter rammen for alle de løb og events, man begiver sig ud i. Det er et lettere vanvittigt plot, der spilles overraskende seriøst i mellemsekvenserne, men det kan heldigvis fuldstændig ignoreres. I modsætning til etteren, så foregår festivalen den her gang i det sydlige Europa, med bakkede landskaber, græsmarker og små snørklede veje. Det er en fryd og et løb pludselig får dig til at forlade vejen for at ræse hen over marker og grus, så underlaget sprøjter omkring din bil, og håndteringen pludselig bliver sværere. Kørefysikken er ikke helt så realistisk som de almindelige Forza-spil. De fleste superbiler vil nok ikke slet ikke kunne håndteres på offroad racing, men fysikken i Xbox One-udgaven er bygget på samme fundament som Forza 5, og det kan føles. Der er en god dybde i fysikken, og hvis man slår de mange køreassists fra, så kan man virkelig føle, hvordan accelerationen, underlaget og dit input tilsammen slynger din bil rundt i svingene, og udenom biler, eller ind i et træ. Drivatar-systemet fra Forza 5 vender tilbage, der laver en personlig AI-kører ud fra spillernes køremønstre, som derefter kører rundt i andre spil, og det fungerer ganske godt. Efter min oplevelse, så virker AI-kørende meget menneskelige og ikke så aggressive, som man kunne forestille sig. Måske udvikler en playground lavet en blokering, så de ikke lærer direkte at barrikadere modstanderne. Det giver også lidt ekstra motivation til at give dem baghjul, når ens venners navne står hen over modstanderne. Der er de sædvanlige ting, vi er vant til for Forza-serien, som meget detaljeret opgraderings- og udsmykningssystem, hvis man gerne vil give bilen sit eget præg, god mulighed for tilpasning af assists og sværhedsgrader, så alle kan være med, og en overskuelig mulighed for at sælge og købe andres kreationer. Det er stadig et sted, hvor Forza er helt foran, men det er ikke så spændende at snakke om, da det er meget kendte funktioner. Til gengæld er det mere spændende at nævne muligheden for at samle et hold af venner og udforske den åbne verden sammen, eller hoppe ind i andres verden. Her kan man enten gøjle rundt sammen, eller aktivere nogle af alle de mange events, der er spredt ud over kortet. Du kan også blot samles til bestemte multiplayer events, eller deltage i små turneringer, der samler fire forskellige events, hvor man deltager om point. Der er en lang række muligheder, og det hurtigt er nemt at komme i gang. Man skal dog nå til et bestemt sted i kampagnen, før der bliver åbnet op for multiplayer-funktionerne, hvilket godt kan forvirre en lidt i starten. Verden er blevet tre gange så stor som i det første Horizon, og nu er der også kommet et værtssystem med, så du skal køre under forskellige forhold. Udover et hav af forskellige kreative løb og andre events, her er blandt andet et løb imod et tog, så er der også en masse forskellige gidser til den åbne verden. Der er forskellige skilte, du skal finde og smadre, 10 gemte historiske biler i forladte lader, et mål om at køre på alle veje, tage billeder af samtlige køretøjer, placerede hastighedsmålere, som du enten skal race forbi, eller have en høj topfart over et bestemt strækning, og uanset hvad du laver, så bliver du lynhurtigt præsenteret med en rangliste over, hvordan dine venner eller klubmedlemmer klarer det. This is getting to be a habit. You got great instincts. This should be good. Soundtracket er lidt blandet. Det er mest lounge-præget techno, men der er også en smule rock og klassisk. For mit vedkommende er genrerne fine nok, men nogle af numrene er simpelthen for kedelige. Men der er heldigvis også mange gode, energifyldte iblandt. Det er nok et symptom af, at numrene skal dække både over hektiske løb og også mere stille begivenheder, hvor man bare selv kører rundt i landskabet og udforsker. Musikken præsenteres via forskellige radiostationer, du frit kan skifte imellem. Pretty spectacular stuff, huh? I never thought you'd beat them.
Min eneste problemer med spillet, det behæftiges rent faktisk på menuerne, der desværre godt kan lede til frustrationer, specielt omkring multiplayer-delen. Når et event startes fra den åbne verden, så kan man ikke se ruten eller underlaget på forhånd, så man kan ikke tilpasse sin bil eller vælge en derefter. Det er også kun, hvis man kører en bil i forvejen, der ikke passer med klasserestriktionerne, at man har mulighed for at vælge en bil, inden løbet går i gang. Ellers skal man skifte den allerede i den åbne verden i god tid, inden man får en invite til eventet. Det er også for besværligt at mute folk, der larmer. Du kan fx ikke gøre det, mens løbet loader. Du kan heller ikke gøre det i menuen, imens I sidder og samles til racet. Enten skal det gøres i den åbne verden, hvis det er derigennem I kører, eller så skal du vente til racet er gået i gang, og så skal du gå ind i menuen, og så kører dine modstandere væk imens. At the roundabout, take the first exit. Hvis Forza repræsenterer kærligheden til køretøjer, så repræsenterer Forza Horizon kærligheden til at køre. Det føles dejligt at køre i spillet over 200 køretøjer, og der er masser af events at give sig i kast med, og en stor verden at udforske, og det er lige meget om du er til single eller multiplayer. Hvis du er glad for bilspil, så kan Forza Horizon 2 helt klart anbefales.